her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Og så god formiddag og velkommen. Nu klokken blevet 11 minutter over 9. Nu har jeg fornøjelsen af at byde velkommen til morgenbordet her. Tom Pelle Jensen, direktør for Hotel Svendborg Best Western Plus. Det var noget af en titel. Det der plus er kommet på, men kan vi ikke starte med at fortælle Best Western, hvad er det udover en del af navnet i Hotel Svendborg? Det er som, man, når man driver et hotel, så kan man melde sig ind eller købe sig til nogle brands. En sportsbutik kunne kalde sig Sportgiganten eller Intersport, og et hotel kan kalde sig Radisson, First Choice eller Best Western. Vi har valgt Best Western, som er en forening af 4.100 hoteller worldwide, og kendetegnet for dem er, at de er alle sammen individuelt ejet. Jeg kan sige op med et års varsel. Så hvis jeg er uenig, eller de er uenige med mig, så kan jeg fjerne Best Western, og så hedder vi Hotel Svendborg igen, som vi har gjort i 30 år. Det skal lige siges, at for 30 år siden, der hed Hotel Svendborg faktisk Best Western Hotel Svendborg. Så for 30 år siden har man været der. Så overtog halvfamilien, så meldte man sig ud, og nu har jeg så meldt mig ind igen. Men så er der jo kommet et plus på, og det skulle jeg til at sige, det lyder som om, der er kommet noget ekstra. Det er der vel også? Ja, men det er inden for alt. Der kan man købe kategorier. I øjeblikket, der har man Best Western Regular, hedder det. Det var det, vi var. Det er, at ud af de 21 hoteller i Danmark, der er de 20 af dem var det. Så har man fået en kategori, der hedder Best Western Plus. Det er vi så gået op i og har brugt en del penge på vores to hoteller. Vi har i Fredericia også. Og så er der noget, der hedder Best Western Premier. Og det er så en yderligere kategori, at man kan gå op i. Nu siger de, at I har brugt nogle ressourcer på det her. Hvad er det praktisk, man gør for lige at komme en klasse højere op? Nu er det sådan, når du har 135 værelser, så skal man jo forestille sig, at man har 135 hjem. Dit private hjem. Det skal du lige opgradere. Så når man siger, vi sætter lige safety box i, så er det ikke bare noget, man lige gør. Så er der noget, der skal virke. Det er nogle batterier, der skal virke. De skal installeres, de skal monteres. Så skal der være kaffe, te, kakao, frit på alle værelserne. Så skal du skifte din håndklæde ud, så du har en gang af halvanden meter. Det ved kvinderne, hvad det betyder. Altså, det skal have der er en lud, en høj frotté-lud. Det skal have, så det føles eksklusivt. Det er det, vi andre sådan kender som hotelhåndklæder. Ja, ja. Rigtig store hotelhåndklæder. Ja. Det skal du kunne fornemme, når du kommer ind på sådan en værelse. Ja. Så skal du have en procentdel af din værelse, der skal være luksværelser. Og et luks, det betyder så, når du kommer ind, så er der bare store badekåber. Der er de der tøfler, man kender fra hotellerne. De resterende værelser kan få det på det der request, altså du kan bare ringe ned til receptionen. Så kan du komme og hente det, hvis du også vil have det på din værelse. Du kan få 4 forskellige slags puder. Det gør man ud i verden. Man skal have både sådan nogle hårde puder, man skal have syntetisk, ikke syntetisk, allergipuder osv. Det skal du have til rådighed 24-7. Room service 24-7 og sådan noget. Så det koster noget at få et højere brand. Men i forbindelse med opgraderingen til Plus, ja, der er personalet jo altså også blevet videreuddannet og fået et løft, ikke? Jo, det er sådan et helt år, vi har brugt på det. Vi er faktisk ikke engang færdige nu. Vi har den næste personale, den 6. og 3. Og så slutter vi i forsommeren med vores hotel over i Fredericia, hvor vi blander personalet. Altså, det har noget med at uddanne til forståelse for, hvad gæster vil i dag. Altså, det er noget med individuel service. Der er vidt forskel på, hvordan gæster skal takles. En konferencegæst skal spise på en time og ind igen, og gider ikke at høre på noget som helst. Og hvis man er ude privat, så ved man godt, så synes man, det er hyggeligt. Man skal også kunne se på mennesker, hvordan der er blevet. Så der er mange ting. Og så er det vel noget helt andet at drive hotel i dag, end det var for bare 5-10 år siden. Internettet er kommet, og der er jo en masse af de her forskellige programmer, hvor man ligesom kan se, hvordan det er at bo på et hotel. Der er Traveler's Choice, der er TripAdvisor, der er en masse af de her ting. Og lige om lidt skal vi tale om, hvor vigtige de egentlig er i nutidens hoteldrift. Inden skal jeg sige, at det jo altså også er nu her på lørdag, der er mulighed for at tage kampen op. Sidste år, der vandt de Suppens Dag, der vandt din kok, prisen og suppestenen. Ja. Og den skal så leveres videre på lørdag. Ja. Støt det. Kom ned og besøg Maritime Center. Det er rigtigt. Det er på lørdag. Ja. Ja, hvor alle restauratørerne, hoteller, restauranterne osv. laver supper. For en flad 20'er kan man blive godt mæt og få lov til at smage, og så vurderer man, og så smider man en plastikskede ned i en spand og sådan noget. Det er ret godt arrangement, som Michael Hansen laver. Og jeg er altså ikke fan af koldt vejr, for at være helt ærlig. Men lige præcis på lørdag, synes jeg, det er okay, hvis der ligger sne, og det er lidt koldt, så bliver det rigtig suppevejr, ikke? Ja.
God idé. Lige nu er der god musik fra Robbie Williams. Her er den seneste. Det er Love My Life. Nu er klokken blevet 16 minutter over 9. I selskab med Robbie Williams, sådan her lyder den seneste Love My Life. Og nu er klokken blevet 20 minutter over 9. Jeg har fortsat besøg her i studiet af Tom Pelle Jensen, direktør for Hotel Svendborg Best Western Plus. Og vi taler jo altså om den her Best Western-familie, som det vel nærmest er, man er med i, ikke? Jo, det kan man godt sige. Når man er 4.100, så er det en stor familie. Men det giver en masse fordel. Det giver fordel for kunderne og for medarbejderne. For vores medarbejdere er det jo sådan, at der findes et intranet, så hvis du arbejder på Hotel Svendborg, du skal til København eller Hamburg eller London, så skriver du på intranettet og siger, at jeg kommer og jeg arbejder på det og det hotel, og så er der noget, der hedder Friends Price. Det kan man så vælge efter udbud og efterspørgsel. Hvis Svendborg er tæt på udsolgt, så giver vi ikke. Men jeg bor i København for... Det er dårligt at sige det for andre, men altså 250 kroner wow. Kan man faktisk få et værelse for. Skal jeg til Amsterdam, der fandt jeg så ud af, der har de lidt mere at lave i påsken, end vi har i Svendborg. Der giver jeg så 1000 kroner for et værelse, men deres netpris den pågældende nat var 1500 kroner. Så der er fordel. Så er der hele loyalitetsprogrammet, og det er også en af grundene, vi er gået ind. Alle kender SAS-bonus, selvom man måske ikke har fløjet med SAS, så ved man godt, der er noget, der hedder bonuspring. Ja. Og det får man, når du bor på et Best Western Hotel. Så viser du dit kort. Og der kører vi bare nogle penge på kortet. Det kan du bruge alle steder. Når du så står den dag og havde glemt det hele og skal flyve med SAS, så lægger du dit Best Western bonuskort op, så bliver du opgraderet til på flyet. Wow. Når du har x antal point på dit kort, så kan du få en frinat. Så kan du bare ringe til et hotel, og så kan du se på dit kort. Jeg har 50.000 point, og det giver en overnatning i Paris. Så kan du vælge at bo på et hotel. Og vi talte jo lige om før, internettet har betydet rigtig meget for jeres branche. Før tiden gik man til sådan en rejseagent. Jeg kan huske, der var knægt. Når vi skulle ud og rejse, så blev vi inde på rejsebureauet. I dag klarer man jo det hele fra sin smartphone eller sin computer. Internettet i jeres branche har ændret meget. Der er noget med, at der er nogle fif, ikke? Jo, der er to ting. Der er jo hele booking-situationen. Altså alle ved også, hvad booking.com, Expedia og sådan noget er. Og så er der hele måden, hvor gæsterne beskriver over på nettet, hvordan de graderer dit hotel. Og hvis man tager først selve bookingen, så er det jo sådan, at vi, det tror jeg ikke lytterne ved, og det tror jeg også, jeg har skrevet på, ikke må sige, betaler mellem 15-18% for en booking, hvis du booker på nettet. Hvis du sad ude på parkeringspladsen foran Hotel Svendborg med din iPhone, og så bookede du, og så gik du ind til mig, så havde jeg lige mistet 15% af den omsætning. Så hvis man nu ved det, og står for en hotel, så går man ind med sin iPhone til et hotel, hvis man er på ferie, så siger man, nu skal jeg kan se, jeres rack rate, den er på nuværende tidspunkt 100 euro, vil I sælge for 90? Det tror jeg godt, de vil. Det er da et fantastisk råd. Men det bliver mellem os du, naturligvis, og lytterne. Ja, det tror jeg, har skrevet, det jeg ikke må sige. Så er der jo alt det her med, hvordan opholdet var. Der findes jo en masse steder. TripAdvisor er nok en af de mest kendte. Er det noget, I bekymrer jer om? Er det noget, man... Altså, når folk siger, hvis ikke jeg får bedre service, så skriver jeg på TripAdvisor. Er det noget, man går op i? Det kan... jeg er tæt på at sige, det kan smadre din forretning. Både om det er restaurant eller hotel i dag, hvis du ikke følger med. Og det er kommet for at blive. Desværre så er vi mennesker jo sådan i verden, at det er de 10 dårlige historier, vi fortæller. Og der er kun en på 10, der fortæller den gode historie. Så hvis du har gode rates, så er det rigtig godt. Jeg havde for 6-7 år siden, da det her det rigtig startede, der havde jeg ud af 135 værelser. Da vi gennemgik den, der havde vi 4 værelser i en gammel afdeling, hvor der var det, man kender fra sit badeværelse, noget okker. I 2-3 cm i et badeværelse. Det er der en tysker, der tager et billede af. Det ligger han så på nettet under TripAdvisor, og så skriver han, hvad han havde taget et billede af på sit badeværelse på vores hotel. Det tog 4 år for at få af. Ja. Selvom jeg viser en regning til Expedia om, at jeg nu har fået skåret fugerne ud på 135 værelser og fået dem ændret, så tog det mig 4 år. Det vil sige, at når du kigger på den bemærkning, så tænker man, er der okker i fugerne på det der hotel? Så det er både godt og skidt. Jeg læser meget selv. Nogle hoteller kunne være gode til at skrive noget om, at de ligger meget tæt på centrum i Paris. Så hvis man skriver ser gæsternes anmeldelse, så finder man ud af, at det er 10 minutter til den nærmeste metro, altså, som kører ind til Paris. Altså sådan en ejendomsmægler spytklat? Ja, det er ejendomssvindler. Ja, det er rigtigt. Men det, vi er på hver morgen. Vi har medarbejdere, der går ind, så vi kan svare. Hvis du ikke svarer,
så bliver du slagtet. Og heldigvis har vi gode rates. Så det er altså noget, man tager rigtig meget alvorligt i jeres branche, det her med folks anmeldelser på nettet. Nu skal vi lige have lidt musik, og så skal vi jo altså tale lidt mere om, fordi jeg har vundet en flot pris. Jeg har vundet Traveler's Choice. Den skal vi tale lidt mere om lige om lidt. Og så sker der jo en masse i dag. Det er om 5 minutter, at transmissionen starter fra Michelin Nordic. De uddeler stjernerne her cirka 9:45 går det i gang. Og ja, det kan jo altså være, der falder stjerner af til Fyn. Det skal vi også tale mere om lige om lidt. Men først R.E.M. Igen her med Mike Steiber, R.E.M. Her var Man on the Moon. Jeg har fortsat besøg her i studiet af Tom Pelle Jensen, der er direktør for Hotel Svendborg Best Western Plus. Og det går rigtig godt. Jeg har lige vundet endnu en pris, skulle jeg til at sige. Nu vandt de jo suppeprisen sidste år her på Sydfyn. I sådan et lidt højere luftlag, Traveler's Choice, som vel er endnu en bekræftelse af, at I er fattige i det rigtige i forhold til kundeservice, ikke? Jeg tror, vi skal lige have lidt ned. Vi blev den top 25, og så siger man, at man har vundet. Det er da også ja. At vinde. Ja, ja, men det er jo noget med den måde, du bliver nomineret af gæsterne. Det er noget med forventninger, når du kommer ind på et hotel. Og når du så tager dig fra, så bliver du bedt om at evaluere os, så vi kan se, om vi er gode eller dårlige. Har vores rengøring været god? Har vores morgenmad været god? Har vi taget godt imod dig? Parkeringsforhold osv. Og det evaluerer man så ud fra et hotel. Og der har man så Stella Maj, som ligger meget højt, og det gør vi også. Vi ligger i top 25, ja. Og så er det jo altså lidt senere i dag, at der bliver givet Michelin-stjerner på Falsled Kro, og man er rigtig spændte. Jeg ved, du hæpper lidt på en restaurant i Fredericia, ikke? Jo, det må jeg sige. Vi har jo et, for dem, der ikke ved det her, som lytter, der har vi et hotel, næsten med ind til Hotel Svendborg, næsten lige så stort, 119 værelser. Vi har lige åbnet for 2 år siden, 41 værelser med Fredericia. Et hotel, der kører rigtig godt, vi kalder det hedder Hotel Fredericia. Og hvis Fredericia, de 10 trin ned foran Michelin-stjernen, så vil jeg påstå, at så inden kl. 24 i aften, så kan vi se det på vores bookinger. Altså, de bliver væltet, og det gør du som by også, og Fredericia ligger meget centralt, så vil du booke en overnatning ved os. Bo godt, tage ned på 10 trin ned og spise, fordi det får en mislænge restaurant. Så det kan man håbe på, eller Svendborg fik på et tidspunkt. Vi har i hvert fald et løjet puljen med Falsled Kro. Her vil jeg gerne sige tusind tak, fordi du kom. Og så held og lykke til dig og alle de andre, der jo altså er med i konkurrencen nu her på lørdag, når der er suppens dag. Sidste år lige ved sted med suppestenen. Lad os krydse fingre for, det går godt igen på lørdag. Tak skal jeg. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.